så er jeg tilbage med en ny video. Jeg har en ven, der hedder Sofie. Okay, jeg må ikke fortælle hendes navn. Ja, du må. Nå, jeg må ikke filme hende, men hendes navn er Sofie. Jeg fortæller ikke hendes efternavn. Plus, jeg ikke ved det her, så I ikke kan søge hende op. Ja. Ja. Bla bla. Hej Sofia. Så går jeg ellers lige herover. Hjem til mig. I så i den sidste video. Det her, hvor jeg bor. Jeg har ikke vist udenfor endnu, faktisk. Og jeg ved stadig ikke, hvad den der ledning er for. Undskyld, men jeg skal så her med kameraet hele tiden. Det kan godt være lidt irriterende, men undskyld. Men ellers, vi ses i en anden video. Den er kun 1 minut langt. Jeg sagde til Sofia, mine videoer aldrig var 1 minut langt, men undskyld, Sofia. Og vi ses i en anden video, alle mine seere. Farvel!